Hvad har man tidligere gjort i Kolding for at mindske byens samlede CO2-udslip samt ressourceforbrug? Ja, man har gjort det, at klima- og miljøinitiativer faktisk har været en del af dagsordenen i Kolding Kommune hen ved 20 år. Men det startede jo i sin tid med at være nogle tiltag, som man foretog ud fra benhårde økonomiske beregninger om, at hvis vi laver en energiplan for kommunens bygninger for eksempel, som er en af de ting, man har gjort, så vil vi kunne reducere forbruget af varme og el og så videre, og på den måde få en økonomisk gevinst. Og det var incitamentet til at starte med. Det er jo så blevet overhalet af det, der kunne hedde en moderne dagsorden, hvor det primære fokus er indsatser i forhold til klima og miljø, og det sekundære er egentlig den økonomiske benefit. Men det er sat på dagsordenen gennem mange år i Kolding Kommune, men som sagt har udgangspunktet været, er der noget at hente i det her? Ikke også? Hvad kan unge på min alder, udover at slukke kontakter og spare på vandet, når vi går i bad, gøre for at hjælpe med klimaproblemet? Jamen, man kan jo i hvert fald starte med de to ting. Man kan jo gøre det, at man går ind på den hjemmeside, der hedder www.1tonmindre.dk. Og der er de to eksempler, du nævner, de er med. Men derudover er der en hel række andre ting. Det er sådan meget banalt. Der kan man gå ind og sige, okay, den ser sådan her ud, ikke? Ja. Der står, sådan kan du spare på dit CO2-udslip som teenager. Ja. Så kan du se, og du kan sådan set tælle sammen, hvor mange kilo du sparer ved at gøre de forskellige ting. Ja. Det kan man gøre. Men det er sådan den lidt overfladiske tilgang, kan man sige. Det allervæsentligste, det er vel, at man fatter interesse for det her, og at man forpligter sig til at være en del af et fællesskab. Og også et fællesskab, der rækker ud over ens egen generation. Fordi det her, det handler jo sådan set om, hvad er det for... vi har jorden til låns, du og jeg, i den tid, vi nu lever her. Ikke? Men der er jo nogle efterkommere, der er jo nogle børn forhåbentlig, som skal overtage det skrammel, vi efterlader, han har sagt. Og det er det fællesskab og det ansvar, vi skal være os bevidste. Hvis man kan få det på skoleskemaet i forhold til de unge mennesker i folkeskole, i gymnasiet osv., faktisk som en del af hele ens institutionsliv. Jeg mener, man skal starte helt nede i børnehaven. Ja. Og der ligger en næsten social forpligtelse derigennem. Så bliver det jo en aktuel del af det at leve et liv. Det bliver en aktuel del af dagsordenen, og det er der, vi skal hen. Hvis man kan få børn og unge til at tage ansvar den vej igennem, så har vi en reel chance for at efterlade noget, der er værd at blive født til. Hvilke planer har man for Kolding i fremtiden? Og her tænker jeg på for eksempel elbiler, alternativ energi osv. Altså en af de helt store udfordringer, det bliver jo den eksisterende boligmasse. Det vi har gjort i oktober måned, det var, at vi vedtog, at alt nyt byggeri skal være energiklasse 1. Og det er et svar til en 75% reduktion af udledninger i forhold til et konventionelt boligbyggeri. Og det kan du få masser af omtale om, og det lyder rigtig fint, og det hele. Det, der jo er den sande historie, er jo, at nyt boligbyggeri udgør 1% af den samlede udledning. Mens 40% af udledningen kommer fra den eksisterende boligmasse. Og så tror jeg, det er omkring 25-30%, der ligger på transporten. De to store faktorer, altså den eksisterende boligmasse, hvor det handler om, at vi har en masse byggeri, hvor det vælter ud med varme simpelthen. Ja. Det er en kæmpe udfordring. Der skal vi som kommune gå ind og tage nogle initiativer. Vi skal gå ind og sætte dagsordenen, ligesom vi gjorde, da vi vedtog energiklasse 1 byggeri. Der skal vi gå ind og så sætte dagsordenen for, hvordan skal det her lykkes? Hvordan kan vi svare på den udfordring? Det skal vi formå at gøre, ikke fordi det er sjovt bare at være nummer 1, men fordi at det er 40%, vi snakker om. Ja. Så det er sgu et reelt problem. Ja. Der findes forsøg i, jeg tror det er Aarhus, som Realdania støtter, hvor man har købt, jeg tror det er 4 parcelhus fra 70'erne. Og så er der simpelthen lavet forskellige projekter på de 4 parcelhus, hvor man siger, jamen, I får 500.000 til det ene hus, I får 1 million osv. Forskellige beløber. Ja. Forskellige beløb til de forskellige huse, for at se, hvordan kan man bedst muligt for de penge her renovere de parcelhus, så de bliver klimaforsvarlige, eller hvad kan man sige, så de reducerer mest muligt i forhold til udledning. Ja. De eksempler, der kommer ud af sådan noget der, det er jo der, vi skal have kig på. Og så mener jeg, at det er ikke en opgave, vi alene som kommune kan løse, men når vi får sådan nogle forsøg og nogle resultater der,
så skal vi i samarbejde, altså nu snakker jeg om Kolding Kommune, i samarbejde med private boligejere og staten, for staten er en nøglefaktor i det her, skabe nogle tilskudsvilkår, der gør, at vi rent faktisk, når vi gerne vil renovere vores huse, også får nogle incitamenter, der gør, at den merpris, der måtte være, at den er rentabel i det lange løb. Også. Vi er nødt til at skal have nogle tilskud på banen, som vi havde i gamle dage i forhold til solfanger og så videre. Ikke også? Men jeg kan jo selvfølgelig godt tvivle på, om det bliver aktuelt, så længe vi har den regering, vi har nu. Ja. Men det er så min personlige betragtning også. Men det er noget af det, vi skal lykkes med, for det er 40%. Kommunen, i forhold til kommunens egen bygningsmasse, skal så gå forrest i de her ting og prioritere det. Og det handler jo benhårdt om økonomi i forhold til budgetforhandlinger at sige, jamen, vi er nødt til, hvis vi lægger krav ud mod private boligejere, så må vi også først og fremmest gå for os selv og så sige, de bygninger, vi har, de skal isoleres rigtigt. De skal gøres på den rigtige måde, sådan at udlægningen, den i hvert fald reduceres kraftigt der. Så er der hele transportsektoren. Det er vi jo i gang med at kigge på, og det er jo en gigantisk udfordring. Altså, vi har siddet og kigget på en trafikplan nu, hvor man snakkede om, for eksempel på Vejlevej, og slet de 2 af de 4 spor, og sige, jamen, vi laver et spor i midten til den kollektive trafik, og simpelthen opprioritere al form for kollektive trafikmuligheder, og faktisk skabe, ikke chikaner, men ikke gøre det nemmere for privatbilismen, vel? Men der er ikke den politiske vilje til at tage de skridt, før at man har, det her, det er historien om hønen og æggen, ikke? Ja. Før man har en kollektiv trafik, der ligesom kan udnytte den infrastruktur, man gerne vil lave. Ja. Og helt subjektivt, så handler det her jo mest af alt om politisk mod, og det får vi jo ikke i et valgår. Ja. Der bliver det jo en hver gang tynd grød, altså. Ja. Men det er jo det, man burde. Hvis 30% af udledningen kommer i vores trafik, i kraft af vores infrastruktur, altså privatbilismen og så videre, ikke? Så er vi jo nødt til at komme med nogle begavede svar på det. Ja. Og det skal jo ikke ende i, at vi ikke gør noget, fordi vi ikke kan finde ud af, om det er ægget eller hønen. Vel? Nej. Så derudover så har vi jo, jeg var med på en tur til en udviklingspark i Frankrig i januar, midt i januar, noget der hedder Sophie Antipolis nede ved Nice, hvor vi var ude at se blandt andet en helt fantastisk virksomhed, som lavede, de lavede blandt andet en AirPod. I kender jo iPod selvfølgelig, men det her det var en AirPod. Det er sådan en lille 2-personers bil var det faktisk, som kører på luft. Helt vildt, altså du kører hen og tanker luft. Ja. Det kan du gør det selvfølgelig via el og en generator, tror jeg det hedder, og så får du skabt noget luft, du så kan tanke på. Dem er vi i kontakt med, og så er vi i kontakt med elproducenter, altså bil. Ja. Ikke også? Og det her, det bliver jo så også en slåskamp om, hvad er det for et batteri, der bliver standarden. Der kommer et forsøg også omkring, jeg tror det er en amerikaner, som er inde over sammen med Dong og Designskolen i øvrigt, i forhold til elbiler, og gerne vil lave Danmark som forsøgsplads. Og det skal så selvfølgelig være ladestationen, der svarer til de batterier, han nu har aktier i, ikke også? Og det er så der, hvor man bliver bekymret, ikke? Fordi bliver det her så bare slåskampen om, hvem der har hvilke batterier, og så bliver det i virkeligheden hele ideen omkring den form for transportmiddel, der bliver offret til fordel for, hvem det er, der har det rigtige batteri, han har sagt. Altså. Men vi er inde i den del også, og en del af den satsning, vi nu gør i forhold til design, kommer det med elbilerne også ind. Okay. Der kommer en del af biennalen til næste år, hvor temaet er bæredygtighed, hvor vi forsøger at få skabt et arrangement, hvor det faktisk er biler. Altså, det vil være alle former for bæredygtige biler. Det kunne være de her luftbiler, elbiler, brintbiler, hvad fanden det nu ellers for solfangerbiler, eller hvad det nu hedder, ikke? Men der vil Kolding komme på mindst Danmarkskortet som en by, der tager initiativ, fordi så får vi koblet det der, vi gerne vil omkring design, fordi det er en spøjs udvikling, når man ser på en bil, den ligner lige pludselig ikke en bil mere, den ligner måske noget andet, ikke? Og så bæredygtighed i form af alternative energiformer, i stedet for fossile brændstoffer. Ja. Så det er noget af det, vi gør, og det kommer.